vores egn er fuld af gode historier. Ofte lidt for gode. Vi mennesker kan nemlig både forvandle fjer til høns og løbe med en halv vind. Men nu drager jeg i kamp for sandheden. Om det er et stykke fjerkræ, en drage eller en trold, så bare kom an. Jeg er klar til at spidde myter. Oh, nej.